i dag ude for at interviewe en masse unge mennesker på den her skole, der hedder Hals Skole. Og vi er herude for at finde ud af, hvorvidt deres tro er på kristendommen eller The Big Bang. Og jeg synes bare, vi skal springe ud i det. Jeg tror ikke på den gudskabte jord. Ja. Jorden er lavet kage. Det er Jorden, det er en stor, fed Nutella-kage. Nutella-kage. Men du creme. Ja. det nu. Jeg tror på Big Bang. Du er kristen. Andre grunde. Fordi at det lyder mere logisk, at det er Big Bang i stedet for Gud her. Så er det jeg. Jeg tror på Big Bang på grund af, at jeg synes, at det virker alt for urealistisk, at det var Gud, der skabte jorden. Og så på 7 dage. Jeg tror på Gud, han har lavet også med ler. Er det ikke ler? Det kan sgu godt være. Ej, men det er fordi... Hvem skulle ellers vide alle de ting, der kommer fra før tid? Det er ikke, altså... Ja. Yep. Piger, de lader ribben. Det er de. Det er de. Piger, de lader et ribben, fordi... det er også derfor, piger, de skal ikke med Superman. Det er fordi, vi gav faktisk noget. Vi gav ribben.